Nej, det gider jeg ikke. Giv mig noget syltetøj. Det er sgu da for barnligt, altså. Hvem er der barnligt? Du render og udspionerer ind gennem din nabos vinduer, altså. Hvor gammel er lige du er? 44. Altså, hvis du også lidt for gammel til at rende og spionere, er du, ikke? Altså, hvad sidder du og griner af? Du er jo totalt teenage-agtig. Hvad mener du? Men pinligt tror du ikke, der er en mor, der render rundt på rollerskates og hjelm og knæbeskytter og alt muligt. Nå, jeg synes nu, vi er meget rummelige. Nej, ja, I lever i en stor papkasse med låg. Altså, hvis du har lyst til at være lidt alene, så vil jeg gerne give dig et hotelværelse. Tror du selv, jeg vil have jeres latterlige penge? I fatter jo ingenting. I er blevet så snot indskrænket, at jeg ikke engang længere kender mine egne forældre. I er nogle fascistsvin. Må det være sådan, skal du ikke tale til hverken din mor eller mig. Kan du forstå det? Ved du hvad? Nikolaj, han vil ikke se mig mere på grund af jer. Og gå ud. Hvad er der galt, skat? Der er ikke noget. Hvad er det med dig, Simon? Ikke noget. Han er bare så pisse irriterende. Og nu siger I sådan, at jeg prøver at snakke med ham der, Nikolaj, altså. Frej, Simon vil jo bare gerne passe på dig. Ja, men jeg skal ikke passes på. Jeg har ikke noget barn. Jeg vil bare have, at hele verden skal vide det. Fisk, skat. Vi skal lige have dig til at prøve at drikke. Se om du kan drikke lidt af det her. Nu skal det helt nok gå, ikke? Undskyld. Prøv lige, skat. Du skal ikke undskylde. Jeg er så dårlig.